Hej så folkens, KC her, og velkommen til lørdags shoutouts. Wow! Det er den første episode, og lige før at fortælle hvad det er sådan kort, det er i den her, der vil jeg gøre loading. Jeg vil tage ugens kommentar, som kommer her. Der det er fra en bruger, der hedder Loramaran. Jeg håber jeg udtaler det rigtigt. Loramaran. Eller så står det i hvert fald også med den. Så det er sådan fint. Og næste ting, der lige kommer her, det er en YouTube-kanal. Hvis I har lagt mærke til, at det her det er den nyeste YouTube-kanal, der er kommet ud i min udvalgte. Og jeg synes, det er en fed kanal. Det er også derfor, den er kommet i min udvalgte. Men det bliver simpelthen sådan, at jeg vil kigge på de folk, der har kommenteret på nogle af mine videoer. Og så tage der og kigge på deres kanaler. Og så den fedeste af dem kommer simpelthen herop. Dog vil jeg nogen fra allerede inde i processen, hvis det er nogen, jeg sådan samarbejder med eller snakker mig med på forhånd. Det vil så sige, Ejsel han har svaret i en af mine, derfor vil jeg ikke tage ham, fordi Ejsel han udelukker sig selv, fordi vi snakker meget sammen, vi spiller meget sammen, og vi er ikke en del af DFY sammen, og så har vi hate sammen, eller god hate, som var ikke det lure, man havde været at kende det. Morsomhed, det var sådan det var mellem YouTubers, så det er epic. Så det var egentlig bare det, jeg ville lige fortælle jer sådan noget. Og jeg regner med at gøre det her hver uge, så vidt som muligt. Så vidt som muligt. Hvis der kommer en, altså hvis der ikke kommer nogen kommentarer, så kan jeg rigtig gøre noget, så kommenter på mine videoer, guys. Så kommer I med. Ja. Hey, det var alt for den her gang. Jeg er KC, det var ekstremt hyggeligt at snakke med jer. Hey.